Yo, what up? Det her, det bliver lige en lidt anderledes video, fordi at jeg har faktisk aldrig uploadet et helt Counter-Strike-spil sådan næsten uden redigering, og det er, hvad det her det er. Jeg tænkte bare, at det er måske en fin idé lige til mit allerførste indtryk af et helt nyt spil. Så det her, det er Counter-Strike 2, og jeg redigerer næsten ikke i det, hvilket betyder, at det bliver sådan lidt langt, og måske er der nogle runder, der er lidt kedelige. Men jeg tænker, at der er mange af jer, der gerne har ville se et fuldt game, så her er det. Hvorfor står du forrest? Hvad fanden? Forrest? Åh ja, det er sgu da, fordi jeg er the king. Fuck. Jeg ved slet ikke, at de vil poppe her ind i main-menuen. Jo. Jeg kan ikke se Michael, fordi den går den. Åh, men jeg skal jo have mit loadout på, for helvede. Jeg skal sgu da have plads til nække, for det. Nej, det er det. Jeg har ikke nække på nogen. Jamen, det er da, ja, det er da problem, hvis jeg ikke får plads til nække. Famas, Scout, Beckham 4, LP. Beckham 4? Ja, Beckham 4. Hvorfor? Fordi så kan købe begge. Den ene er billigere end den anden. Nogle gange er rar, at købe ekstra granat. Ja. Fuck ja. Yeah. Du regner med, at de rusher eller holder et sted, hvor der kommer mange, så er det bedre at have A4'en. Ja, eller hvis du vil spille et eller andet sted med long range, så kan man bedre have den med S, fordi den er, du ved, nemmere at kontrollere på long range og sådan noget. Ja, eller hvis du vil spamme igennem smokes, er der også mindre trusser. Ja, også det. Du skal lige kan få jeres crosshair til at følge recoil. Fuck det. Det gør jeg ikke, mand. Det gider jeg heller ikke. Okay, så er jeg lavet med loadout. Hov, hvilke map har du alle maps på? Jamen det er Premiere, der er alle maps på. Der er alle maps på. Så skal man bande, du ved. Det er baneface. Nå, jeg ved ikke så. Der er baneface. En del havde for med. Ja, så vi skal åbenbart... Jeg ved ikke, hvem får lov til at bande, og... Det gør vi alle sammen, vi skal vote om, hvem, og så er det dem, der bliver stemt på mest, hvis man bliver bandet, tror jeg. Har de egentlig indført det med... Så hvis bander to maps, så vælger vi to maps, vi bander. Så siger vi for eksempel, jeg gider ikke spille... Vi er enige, mand! Hvad gider du ikke spille? Nå ja, fuck ja. Yeah. Holy shit, vi er enige. Skal du vælge to, du ikke gider spille noget? Nå, to, fuck. Ja. Ja, det gør ikke noget. Waiting for opponent to ban 3 maps. Og så efter det skal vi bande en map mere. Ja, oh my god, de bander en Inferno og Mirage. Okay. Ja, det er altså sygt. Og Nuke, holy shit. Fuck Vertigo. Ban Vertigo, boys. Ban Vertigo. Jeg glæder mig til at se Overpass, den skulle være så pæn. Ja, same. Den tror jeg fandme var. Oh, pick starting team. CT. Kan jeg vælge? Er det random måske? Nej, de gør. Wait for opponent. De vælger, ja. Nå, okay. De valgte T, så vi starter C. No problem. Sick. Fuck, hvor sick. Loading skærm. Initializing game data. Oh, here we go, man. What? Not an intro. Nu nåede jeg ikke lige at se det. Fra starten af. Okay. Oh. Ja, man kan smække bomben. Fedt. Wow. Kevlar. Easy. Ja, Kevlar. Kæft, mand, den vejen. Jeg troede, den havde copied vores keybinds og sådan noget også. Har den fandme ikke. Keybind, I guess not, men den har copied alt andet. Og min knife er så meget lysere. Skal vi fylde det? Det er røde. Min knife ser fucking mørk ud as fuck. Det her, det er satisfying. Det ligner basically en mere. Flash, shit. Åh, yes. Ind i heaven. Han er headshotet i heaven. Mørklyden er anderledes. Ja, den er anderledes. Jeg kan ikke ligge bag jer. Jeg tror, han havde to. Nej! Det lyder anderledes. Jeg vil se. Ham i heaven, han burde altså være low. Jeg misser om en del, men han burde være low. Hvem der? Jeg tror, der er en heaven i en ABC. En vand. Begge. Sidste toxic. God da. Jeg havde lige taget fejl af, hvor mange der var tilbage. Ja, åbenbart. Og se den fucking kniv her, boys. Ja, nice. Den er fucking lækker. Good job, Lyk. Du starter godt ud. Jo tak. MAC-10. Kevlar. Nu skal jeg fandme vende mig til, hvordan man køber her. Bop. Ja, det skal jeg sætte mig også. Granater, ja. Men det er bare op for andet. Jeg har købt AK. Come on, let's go. Ah, ja, okay, det var tydeligt. Ja, det er der også sådan set, der er mange.
Jeres voice knap var den ikke på noget andet end der. Nej, hvad? Wow! Wow, det er underligt herop. Der var lige lidt flere trapper, end jeg troede. Nå ja, holy shit. Åh, de flasher mig fuldt ud. De har en AK. I fucked up. Hvorhen? Nede i construction. Så ser jeg, om jeg kan tage ham. Jeg tog dig ned. Åh, det så sygt ud, mand! I hittede ham. Fuck. For short. Jamen, fjern det der røde shit der, når man bliver ramt. Jeg ramte ham, det der også. Ved I det? Det tror jeg ikke, der. Roger, jeg er over os. Det var ikke lige, hvad jeg havde regnet med. Oh, skal jeg prøve? Sindssygt! Nice. Den lyder også satisfying. Han går hen til AK'en og tager den dude. Du har en incendiary til ham. Ja. Den lander ikke, den lander ikke. Jeg kan da godt se, at den er oppe på taget, mand. Ui. Yes! Gå, AK, dumpster. Fuck. Ja, det når du sgu ikke. Det var sat på. Nej, jeg kom til at købe en negativ! Jamen, så vil jeg gerne have dit andet våben. Ja, den ligger på jorden. Fuck, mand, når man plukker den, der kommer bare sådan... Mega rød blod, der bare smager. Erik, du kan sælge igen, jo. Du kan sælge. Nå, ja! Nej, du kan sælge igen, ja. Jeg kan ikke alligevel, dude. Nå, men så køb noget andet end negativ. Så køb noget andet end negativ. Jeg har stadig nået det nu, tror jeg. Ja, hvis der er stadig bajs. Og du ikke har skudt din gun, så kan du vist. Det var fandme godt, du sagde det, Michael. Der er nogen her. Holy shit. Fuck, det er flot. Det er helt vildt flot. En i toilettet. Eller hvad? Bananen? Ja. Hvad er bananen eller sådan? Uden på toilet. Ja, bananen. Bombs clear. Grenade. On top is... Wow, fuck. On top is in anger bagved. Okay. Ja, jeg hører ham. Jeg pusher ham. Truck. Han er truck. Han er død truck. En død toilet. En dumpster. En dumpster. Smukker den over. Dumpster smukken. Fik ham igennem smukken. Han er ikke truck mere. Kommer ned fra. Okay, jeg står med. Dude, you have bomb. Oh, sorry. Fuck, den troede jeg ikke, jeg havde. Kommer en bank, muligvis to bank. Flash for. Sidst der. Wow, dumb bank. På de deagles der, de one-shotter fandme bare så. Flashing? Okay. Yeah, oh, finally. First kill. In CS2. Nice. Yeah. Fuck, jeg kan ikke snakke. Nej, det er... Ja, den har også været klart til den. Åh, kan jeg spørge dig op her så? Det kan du ikke, nej. Hvad skal du have? Åh, du kan bare fylde over for til Echo. Shit, man. Jo, noget left control, ja. Ja, det er bare ligesom... Oh, det sounds much better. Hvad, er voice chatten bedre, eller hvad? Ved jeg ikke. Ja, det er den. Det er, tror jeg faktisk, den er. Den tilgitsmæssigt. Okay, han vader ud der. Water. Dead. In construction. Gå ud og tjek, om det er den samme smoke til heaven. Det er inde om bagved. Yeah. Umiddelbart. Kon har bum. Jeg går ikke på kon. Det er ikke den helt samme smoke til heaven mere. Oh shit, now it's me, sorry. Yeah, not so easy, huh? Yeah, the fucking bomb is in different place. We need
not in utility place. En, jeg kan nette den smoke her. Nej, desværre. Jeg flasher på den anden side af den. Hvor de saver deres våben. Shit, you can use this anymore. In the railings. No, I don't think so. But maybe the middle part still. No. One, kom. Nå ja, husk, bomben springer større distancer nu. Kæmpe distancer, ja. Ja, vi skal længere væk fra bomben end normalt. Du skadede helt heroppe i spawn. Ja, men mega let. Jeg tog 8 damage af den. Ja, same. Stadig damage. Jeff, man. Det kommer til at blive for mig, det her. Når jeg spiller serien, så køber jeg ikke med mus. Jeg har altid købt med numpad. Altså, det kan du stadig. Du skal bare men det sidder det forkerte sted. Nå, ja, okay. Jeg skal fandme også lige vende mig til det. Kan du finde på at rush med? Der er en orb! Chok! Orb død. Nice. Oh. Flashback. Stiger mig igennem connector. Mikael, jeg tror du hørte en der, ja. Fuck! One long. Holy shit. Åh, han giver smadder! Ja, han smadrer der bare mig, seriøst. Åh, ærgerligt. Just det. Efter ham ninja gutten, der er han smadret. Skal se, om jeg kan få. Hvorfor starter vi egentlig T? Skulle vi ikke have startet CT? Nej, de valgte CT. Nå, okay. Ventus, can you drop me? We can buy this round. Nej, jeg købte den ikke, vi kan... Nej, refund. Den... okay, den ligger der. Nice. Let's do this quick. Nå, damage står øverst og opnået, det er rigtigt. Det damage, vi giver til folk, står lige under deres billede op øverst. Altså, man behøver ikke gå ind i console. Efter den, tror jeg. Ja. Jeg siger nok. Der står der damage på ikonerne der. Lige under. Monster dead. Water on B. Mads, jeg flasher på den anden side. Jeg kan. Jeg ser et pack. Flashback. Controls. Jeg står og holder i højre side af det. Intet her. Det var ham. Okay, sygt. Jeg kommer. Du rotater op nu. Han lader fandme min smoke. Jeg holder bagfra. Kommer ind op til truck nu her. En truck. Okay, det er den sidste. En tilbage, en tilbage. Oj, shit! Han spræk! Og det er en af jer, der nabede smukken. Ja. Hold kæft, jeg fik et chok, mand. Jeg kan ikke se, at der er en smuk der. Sorry. Så står han der bare lige pludselig. Hvor stod han anden? Han stod i truck. Okay, jeg havde bare ramt ham igennem, hvad? Fuck, hvor sjovt. Ah, ja, så jeg kan godt se, at der står damage oppe i toppen nu. Ja, kan du ikke spille AK? Ja, sygt. Hvor fanden ligger AK? Sådan der. Ja, okay. Sick. Jeg er glad for min kniv lige nu, mand. Jeg får ikke min, så er fandme syg ud. Jeg er også glad for min kniv. Jeg vil bare gerne have haft min gamle kniv. Oh, I think they're pushing. One come. In gun. Flashing mid. One long. Ah. Long clear. Det lyder muligvis til, at han pusher. Lad os prøve. Sindssygt, Michael. Kommer muligvis ind bagfra om lidt. Hold da kæft, det ser sygt ud her med alt det træ. Jeg har lidt Valorant vibes. Jeg må lige have truck, så du kan passe op. Ah, damn! To styks på den anden side. Ja, du kan ikke nå noget. Den er plads. Nice try. Random. Åh, der står også, hvor mange kills de fik lige nu. Ja. Jeg ved, hvordan jeg på dem. Ja, altså, sådan noget jura-mæssigt, giv det!
giver det lidt noget vibes til Valorant. Ja. UI masset. Nej, er det ikke bare modden? Mere modden? Ja, det tror jeg. Og modden måske? Jo. Oh, oh. Eko? Nå. Oh. Jamen, det er bare fordi vi... To, tre, I kan sælge, I kan sælge, I kan sælge. Oh, ja, nå ja. Altså, hvorfor køber du? Let's go, let's go. Åh, jeg smadrer noget i connector. Du har pack, du har pack. Åh, der er godt belysning hernede. Janik, du har pack. Okay, den ligger også. Ja, den har jeg skudt nok. Jeg går med, Janik, i connector. De har ikke nogen, der holder connector hver gang, tror jeg. Jo, jeg døde connector sidste runde. Ah, okay. AAAAAAH! En connector! Slow, slow. Og det var ham, der også dræbte sidste runde. Jeg ikke finder det der blod derude i siden. Det fucker lidt med mig. What? Ham, det er ham slet ikke. Oh! One tap. One tap. Åh, ærgerligt! Okay. Jeg skal... Hvad, det er 34-2. Ja, jeg tror, du ramte lige gennem kanten der. Loss bonus. Stand og spawn. Det er lige, du står i spawn, hvad laver du? Det sagde jeg lige lidt bagud. Nå. Oh. Jeg skulle lige se, om jeg kunne finde en setting i forhold til blodet, der kommer, når man bliver ramt. Åh. Oh. Jeg tror ikke, du får lov til at fjerne. En kon. Har I prøvet at kigge nedad, boys? Er fødder? Du er ben nu. Nå, den fuck måde, nu. Man ser sig fødder. Jeg har ikke prøvet endnu. Kon død en. For helvede, en død B. Jeg skal B. Jeg skal B, ja, for jeg har også dræbt en kon. Yeah, it can be. It looks clear, but be careful, one could be construction. Wow, du træk røg med dig ud, da du gik igennem smoken. Fuck, det så fedt ud. Wow. B er clear. Oh, nice. Wow. En her. One her. Later her. Åh, en nede. Nej! Yes. Godt arbejde, boys. Det er kun lyd fra mig. Don't you my gun? Beastly, som you know. Yep. Jeg får drop. Hvornår er halvlejen så? Nå ja, 12 var det. 12, ja. Animationen til når man tager butterfly knife ned er også mere smooth. Jeg skal have fikset min view model. Jeg kan ikke se, hvor mange fucking granater er fra. Han stiller sig fandme ofte der med sniper. Det er godt nok dumt at pushe ham sådan der. En derinde. Oh my god. Michael, en derinde og en er bananen. Oh. Den ene af dem. Og den mor vil godt på side, der er på. Der er en på jeres side. Ikke pæk med. Du kan tilbage til pack B, og til pack mod B, så er det rotate opad. De står 3 hop. Han var hoppet ned, okay, så snart. Fuck man, Michael, du skød ham der inde i toilets. Ja. Det var fandme bims med det blod, der bare ligger over det hele. Blodet er virkelig nice. Ikke at jeg skal lyde psykopatisk eller noget. Men det gør du. Ja. Iko? Måske lige har sagt det samme den anden også. Skal vi ikke... Har du set, hvordan din Glock også shiner? God damn. B clear. Måske.
Ja, men de har bum. Ja, okay. De rushede bare op og skød mig. De pushede igennem også, de kommer bagfra, Anik. Det kommer fra behind as well. T-spawn. Jeg tager bumpen og går af nu her. Jamen, de står dernede. Jeg tror, de pushede igennem for at finde ham. Sindssygt. Hey, der er våben derinde, Janik. Kom på, okay. I'll go pick up a weapon. Drop you the bomb. Er det perspektiv til den der? Åh, lige rundt om hjørnet der. Tak. 30 sekunder. To modstandere. Gør du bomben løser sådan op? En det er nice. Jeg kan se den uden overhovedet kigge på den. 20 sekunder. Den misser ham bare gerne. Nej, den er fin. Ja. Ah, det er nice. Fuck, det sagde bare splat, det der, man. Holy crap. Last round of first half. Kaj. Jeg tror, han peaker ofte mig over. LOL. Ej, ja, han står der igen. Kræftede mig ikke, om jeg blev tagget også. Øj, Jannik. Prøv lige at komme i playground. Kom herop. Vi ser, om det kan komme overfor mig. Og det, det skal vi godt nok gøre ærligt præcis. Ja, kan du kigge, kan du kigge over? Lidt. Jeg kan stille ikke så meget. Jo, jo, jo. Åh, jo, hvis han kommer birthday, så kan jeg sgu godt. Bok, det er nice. Jeg bytter lige med dig. Han pusher bagfra. Død. Det er okay, hvis jeg... Jeg kan næsten se ham hele vejen. Jeg kan basically se ham hele vejen til toilet, hvis vi står rigtigt. Det er det fra min bil, tror jeg. Han pusher på den bare. Jeg er sgu ved. Okay. Kom med en bil. Der er en AV'er. Åh, en monster! Oh my god, jeg slidte her og kvinde monster. Oh my god. Jeg snød mig lige igennem på AV. In heaven, dammit! Det er ikke godt. Jeg kan også se, at smukken i hvert fald ikke er det samme. Og så er han heroppe! Hvorfor fuck er han stadigvæk heroppe, mand? Ja, der er to. Ja, ja, men det var mere, at han vidste, at Jannik var gået nedad, så det gav bare ikke mening, at han blev deroppe. Oh. Here we go, den vigtige side. Going B. Going B. Going B. Ej, så virker vores smokes jo heller ikke herfra længere. Umiddelbart. Måske. Jo, jamen de fleste lineups er bare en lille bitte smule anderledes, som jeg forstår det. Ej, jeg prøver lige at kaste en decoy her, for at lige se, hvor den lander. Okay. Let's go! Her. Den tror jeg sgu ikke lander. Der er... Den har da en meget større drop. Eller jeg lige lagde mærke til. Jeg ser ved ud. Ja. Det ser ud til at blive lukket. Monster, monster. Get through. Der er en på side også. Short. Og side. Ja, det er short. Yes! Janik! Tæft, mand. 3 OV. Fuck, det er bare satisfying. Det er sådan en blæh-lyd. Ja. Blæh. Det er mega sick. Jeg tror, der er højere drop på nades også. Det kan godt være, ja. Må vi se på den der, hvis der er ikke nogen, der den passer. Nope. Oh my god, den skal jeg ikke gøre noget. Har du en flash? En flash, ja. Kan du flash ud construction? Ja, jeg har lige gjort. Ja, yeah, der var 4 heroppe. Oh my god. Var der 4 oppe på dig? Smukken, han er syg! Nice! Get some money in the bank.
Fuck, I'm clean now. Lykke, Lykke, kan du droppe mig? Jo. Jeg tror ikke, vi har mange rammer. Selvfølgelig gør jeg ikke, det var en spørg. Der er ikke noget line-up. Du får altså lige den her, så køber jeg nemlig en M4. Hvad skal du have et retorisk spørgsmål? Jeg bestemmer. Nej, men jeg lader lige mærke til, at jeg havde råd til en M4. Ah. Jeg har ikke nogen smoke. Nej, Molly. Jeg tror, jeg har den her. De prøver at kaste en Molly. Ja. Flash a monster. Shit. I fucked up. Definitely. Jeg har to. Let's boost. Jeg er lost. Fuck, jeg tør ikke lige boost. Der er en ude foran monster. Vi kan lade møde ham nu. Okay. At han rejder. Hey, hvor one-tapper var? Jeg ved ikke, om han hører, hvis jeg hopper eller ej. En short. Vuggen havde lige akkurat den forkerte timing. Uh. Lidt før havde den været perfekt. Lige der, hvor den lå, der hører den lort. Ja, så den tror jeg hængede ind. Ah, damn. En monster. Han er low, tror jeg. Short. B. On side. Bump B. Jeg tror, når man bliver plukket af dem, der skyder en, eller den, man skyder på, så står der ikke, hvor meget damage man har gjort til dem. Og så runden slutter. Nej, men der plejer jo det der, hvor at hvis du skyder på en... Vi har en. Nå! So close! Der plejer jo det der, hvis du skyder på en, og han så skyder dig, så kan du vide præcis, hvor meget du har skadet med det samme. Ja, jeg kan se, at scoreboard er nu delt op i, hvor meget damage man har, og ikke kills. Ja, det er damage først. Det er nice. Det er sygt nok. En monster. Der var maks lyder, jeg ved da, hvad der var. Du skal ikke det bedste lige have sagt nej, du skal ikke have den. Ja, der står en nede i bunden, bare for teammates, hvis der er. Okay. Man jamen, jeg ved bare ikke, hvordan man efterspørger noget, dog. Det kan man ikke. Det er ligesom, ligesom i normalt CS. Ligesom, du holder kontrollen. Ja, okay. Og jeg er heller ikke vant til at buy, når jeg ikke har keybind, så skal du lige regne med. Jeg kan overhovedet ikke... Jeg skal vente, jeg køber dig til at buy her. Okay, det er ingen af os, der er. Jeg kommer til at totalt forkert. Jeg skal vente til det roligt, der er. En short lykke. Ej, jeg trykker hele vejen igen. Hvad hælder man gutter? Jeg er helt ude. Fucking hell! Monster. Stærkt en... Nej, det ved jeg ikke. Jeg er nede og smukker. Det må jeg. Jeg smukker short. Okay. Jeg gemmer mig lige lidt mere. Jeg står og holder side efter. Åh, han står heaven! Det ser vi. Jeg er to. Oh. Dammit, han er low. Low HP heaven. Both on B. One on B, standing B. Oh my god, I thought it'd say fuck. Åh! Oh. That's great, dude. Der må de gerne lige have lavet den der indstilling, hvor det er reverse flash, så den skærm bliver sort i stedet. Det prøvede jeg at kalde fyre, det kan jeg ikke finde ud af. Det er underligt for mig. Run! Åh, så meget nu har den mistet, mand. Så er det... Eko. Så skal jo Eko igen. Ja, Eko, ja. Skal du rush bit? Janik, det kan vi godt. Det kan vi godt. Rush bit. Ja. Okay. Okay.
Nej, satan, så gik du kun lige ind i mig. Ja, er det? Ja. Ja. Lad os se B'er, det hele. Ind i playground. Spokon, ja. Oh. Ej. Playground, playground one. And one connector as well. Playground empty. Jeg døde bare inden jeg overhovedet så ham der. Ja, jeg tror næsten bare de prefer den. Eller skød efter det, weekend. Det ved jeg ikke. Det kan godt være. Jeg døde i hvert fald bare inden han overhovedet var på min skærm, mand. Fanden, så der er virkelig nogen smat-lyde. Ja, sådan ja. Sådan. Til at tage mig så ikke. Jeg kører glas. Jeg gør det. Jeg kan tage, hvad jeg vil bruge for. Jeg har se, hvad det ser ud. Den er faktisk fedt der. Farverne popper helt. Jeg kører mig. Nej! Jeg kommer til at fail min smoke. En short! En short! En bird shot. One shot and one monster. Dead. Så headshot igennem smoke. Yep. Kom. En lang. Jeg gør mig selv helt hvid. Jeg pick up! Bump here, bump here, bump here. Last. Er du Lasker along? Ja, sidste er lang. Okay, han kan herovre. Det har han. He's in the toilet. Toilet til højre. He's on the toilet. To your right. Nej, han står lang. Hvor lang? Long. Nej, jeg kan ikke tage den. Nice. Have you open? Jeg er ikke vant til at mine penge er der. Så smider lige mig den der igen, så jeg skal have åben. Jeg kunne dog godt tænke mig et drop. Altså drop, det er ligeglad hvad for en M4 jeg har. Du ved, det er bare nice at kunne købe den anden, sådan, så man også kan få super tre smokes, tre granater i stedet for kun to. Ja, det er super lækkert at kunne købe begge. Flash med. Jeg er så vid. En monster hernede. Okay, jeg døde bare lige det, du sagde det. Ej, jeg blev totalt ud. Jeg er klar på. Der er noget banan. Først det er balloon. Jeg tror, der er en construction. Jeg tog mig tilbage til side. En banan. Ikke banan. Begge bananen. Okay. De kommer til at kunne høre og gå op der, 100%. Ja, men de har nok allerede hørt det nu, tror jeg faktisk. Det kan godt ske. Det er fucking loud footsteps i det her. Ja. Ja, den jeg kan høre det på højre side. Ja. Er jeg kæt? Nej. Nej. Det havde jeg døde ved 12. Det er meget. Jeg var klar om der. Fucking svamme, ja. De er fucking klar. Eco 1. Another mid push. Jeg er så klar på, at jeg bare bliver insta-hattet igen, så vist. Ja. Der er en. Han er inde i playground. Ja. Running headshot, to, man. To der han. B. Jeg caller bullshit på ham der. Nice. Kom en bær. Ja. Så skal vi bare ikke. Åh, så fucking lort tager skud. Ej, de er fandme syge, der med spiller meget. Ja, helt vildt. Nu vi skal force. Lige meget skal vi have den her runde her. Ja, den er vigtig.
synes jeg er rigtig svært ved at vide, hvor mange penge jeg har. Jeg er ikke vant til at kigge sådan noget. Jeg kan overhovedet ikke finde ud af det. Jeg sidder bare hver eneste tidspunkt, hvor fuck mange penge jeg har. Hver eneste runde, mand. Ja. Jeg tror bare, det er noget, man skal vende sig til, og så er det der noget, man kigger. Jeg går ned i... Det står også i venstre side af shoppen, der står. Ja, det står jo også inde på tab. Ja. Og øverst til, yes. Det er det. Ja, tak for det. Åh, en monster, tror jeg. Ja, en monster. Jeg ved. Måske halv HP monster. Monster. Oh, jeg er monster. Jeg prøver at holde, hvis de push. Never mind, look. Monster. Er de igennem? Nej, ikke op på side endnu. Står short. Står short? Jeg står short. Kigger hen mod barrels. Så hvis de pusher op mod pilleren, så skyder jeg dem. Ja, jeg har fedt, der kommer ind og bærer mig lidt. Du burde finde en derinde. Nej, han er nice. Ja, han har bare stået der fucking hele tiden, seriøst. Ja, de stod der. De stille bare... og roligt frem. De stod bare ventet på, at vi fik ud, så det. Ja, de var sygt patient der. Thank you. Crouch sneaked fremad. Jeg er den eneste, der ikke har kit. Det har jeg råd til, det burde jeg nok lige købe. Kit, det er også et andet sted nu, det er også det, jeg bruger. Ja. Kæfler og kætter, den kategori er der helt ellers selv. Smoking. Jeg er i kon. Grenade out. Oh shit. Lad så vid. Jeg flasher, Janik. Flasher. En kon. Ramt. Øj, du fik en. Og han dræbte en teammate også. Hvad for? Der kom en Molly! Oh, I har back der, jeg kommer. Oh ja. Husk, det var en ikon før han. Bombe så. Bombe, monster. Watch short. Short. Flash your monster. Holding short from side. Der er en monster. Flash your monster. Åh, jeg så ved. Åh, det hørte ikke lige ordentligt efter. Sidste på showen? Ja. Sick. Good job. Fuck, det var grineren, mand. Der var en, der kastede en... Der var en, der kastede en H i smoken, og så smadrede den bare en ildgranat lige hen til mig. Nej. Og sådan, der gør jeg, så fik jeg den. Thank you very much. Jeg synes, det er sygt nok, at den viser damage nu, i stedet for... Eller, det er det, den går efter. Den der top fucking... Ja, enig. Ah, jeg fik sgu en. Connector. Jeg tror, han står ude for en monster. Yes! Yeah, dude, let's go. Hey, vent, skal vi så i overtime? Let's go. Is it overtime? Ja. Yeah. No, it's overtime. Overtime. Yeah, overtime. Game curse overtime. Åh, man starter med samme våben. Hey, vi starter med 10k. Jeg har et åb på starten, jeg har 10k. Jeg har et åb på starten. Jeg har nogle gange, jeg har kun mine granater. Ja, man starter bare med, hvad sidste runde er. Jeg tror, jeg kom til at smide mine våben. Jeg droppede også mine våben. Det gør jeg ikke. Det gør jeg vist også, så. Hey, fuck for grineren. Lol. Hvorfor starter vi med våben? Det er fucking broken. Det er fucking broken. Det er mega broken. Det er altså ikke meningen. Nej, det er 100% ikke meningen. Det er langt. Det var godt, ja. Fuck. Missede ham. Okay, det var monster. Af for havde han for monster. Så langt. Det er med. Det var noget bus, så. One through monster. En nød langt, sidste langt, sidste langt. Hvor long? Hvor long? Hvor long? Han er inde i toilet.
Er det toilet? Jeg synes lige, jeg har den på lyks. Sidste position, man lige så. Ej, han er godt ramt, han er godt ramt. Long toilets. He's low. He's low. Ja, hvad for han hoppe af? Muligvis. Jeg tænker, han er blevet B egentlig. Ja. Seems like he won B. B, ja. Åh nej, han er langt stenen. Still long. Okay. Han tager den over, den kont. Jeg prøver sikkert at se, om han kan save den. Coming to me. Farte. Nice, good job. Oh, vent til overtime. Ah, så når han den ikke. Jo, bare selv så. Så er det to runder på hver side, vi skal spille. Ja. Ja. Okay. Han spiller til 16 alligevel, når vi skal spille. Det Så det er faktisk bare et almindeligt game, lol. Jeg så ved, der er en monster! Jeg så ved igen! Yes, du fik ham, Der var en mere, tror jeg. Jeg er på vej om bag dem. Slash monster. Go behind them. Den her, det er her. One more monster, som er. Wow, monster. Short. Jeg trækker mig, han ved, hvor jeg er nu. Han er smukt bag. Kan jeg komme af? Er det dig, der hopper, Jannik? Ja. Okay. Kæft, de kaster mange flashes, de gør. Jeg ser klær ud. Ja, en virkelig klær. Pas på ved lang. Jeg synes ikke, jeg så noget toilet. En gun, død. Hun kunne ikke engang få noget at ramme. Jeg giver gun op. Throwing smoke. Tjekker toilet. Fuck. Jeg går ud og tjekker langt nu her. Efter jeg har svært ved at trykke E på de våben, der ligger på jorden. Jeg kan droppe. Flashing the shot. Der står et skud i hovedet skader 480. Åh, ja, men den tæller på den måde. Min con, hæv. Ejner lidt med de flasher her. Okay. Banana stems. Tror der er en. I bliver umiddelbart af. Okay. Åh. Hey, du er så næst. Okay. Lidt på sig. Jeg går hjemme. Det er for det bedste. Kom igen. Ah, jeg er sammen, ja. Spasser højt. Gå ud. Bongo. Okay. Jeg gerne går pack. Sinds. Ej, sidste på kassen. Nice, man. Good job. Fuck, jeg har mange assists. Assist? 11! Hold da op, man! Ja, holy shit, man. One round. Går du bare sådan, de her smokes, de er sjove, så går du bare skyder igennem den og får masser af damage uden at vide det. Ja, yeah, what the fuck, man. Åbenbart. Hvad tænker vi? B... Fordi han står med en orb op i birthday, 100%. Jeg skulle lige så sige, at vi skal flække ham der birthday. Jeg piker bare, at han er helt enkelt, jeg kan køfte min orb. Ja, og han hæmmer lidt mid. Og når man skubber ind med SG'en, fuck, det er en satisfying lyd. Jeg prøver at smoke heaven igen. Jeg mener, man bare... Toilets. Når du skubber ind med en sniper, så er der så aldrig sådan. Lyden.
Flash your monster. Hold han mod vand lige nu. Det er pushing behind. Connector. They know where to be. One behind, monster. Sorry. No worries. Get behind. En ABC. One slow. Yeah, tak, Mikael. Satisfying. B-short one. Sidste B-short. Nej, en B-short. Der er to tilbage. Yes. Nice, man! Jeg troede lige, du tog ham igen, Mikael. There we fucking go. Hvad så der, boys? G-fucking G. Oh, shit. Det var sygt. Det var nice. Vi får se, at der spiller os bare.